Jeg kan ikke helt finde, om jeg skal have det lige. Men var du ikke røget på Black Magic, eller? Jo, men det var tæt. Hej venner, velkommen tilbage til min kanal. Ja, jeg har lige været ude til et kæmpe møde ude ved Operaen. Vi har jo, som nogle af jer ved, et kæmpe projekt med Danseakademiet. Så har vi lige været at planlægge nogle flere, hvordan vi filmer de næste episoder til det projekt, vi er i gang. Det er jo et projekt, hvor vi skal lave en miniserie på 7 episoder. Så vi har filmet første episode, og nu er vi lige ude og snakke med dem om, hvordan vi gør med episode 2, 3 og 4 og 5. Yes. Men jeg skal videre i teksten. Jeg er på vej ind til byen. Jeg skal mødes med en af mine venner, Daniel Kær. Han har et rimelig fedt projekt, som han gerne vil drøfte med mig om, og jeg synes, det lyder super fedt. Så vi skal ind til Storm ind i Indre By, og så tager vi det møde der. Jeg har lige haft et sindssygt givende møde med Daniel. Og hvis jeg kan snakke om Daniel før, så er det altså en af mine, ham der kammeraten, som har været tidligere finskyttet i militæret. Lige nu er han nede og træne værnepligtige og rekrutter og sådan noget til den afdeling, som man, hvis man kan sammenligne det med det amerikanske, så er det man kalder for Ranger Regiment, eller der er sikkert andet mere professionelt ord for deres deling. Men det, vi har været til møde med, det har været om, at hvordan vi kan gøre marketing og sådan nogle ting inden for forsvaret bedre. Og det er der, han har hævet fat i mig, fordi han godt kunne, han ved, at jeg er vild med det der airsoft, og jeg bare sådan har lidt en sådan kærlighed i forhold til militæret og alle de ting, de laver, og jeg synes, det er sindssygt spændende. Og der er snak om, hvordan vi kan lave det her marketing for dem. Hey, what's up? Så det kunne være mega fedt at komme ind der. Vi havde rigtig godt møde om det, men ikke bare om, hvad vi kan gøre i forhold til marketing, men jeg havde bare en sindssygt godt snak med ham. I forhold til hans egen historie, hvordan han er kommet ind i militæret, og hvordan han er gået fra at være sådan lidt en rod til at så bare være totalt disciplineret og have folk under sig osv. Så det er mega spændende. Jeg vil ikke afsløre for meget om det, fordi vi allerede snakker om, at vi skal lave en lille mini-dokumentar. Og det bliver altså rigtig spændende. Jeg kan lige så godt sige foran, det bliver sindssygt spændende, og jeg tror, det er noget, jeg synes også var mega spændende. Men ja, ikke så meget mere om det. Det kommer på et senere tidspunkt. Nu er jeg lige på vej til reset igen, fordi jeg lige skal aflevere nogle ting til Mathias Ongler. Hvis I ikke har set den video, hvor han har været hjemme hos mig, så har vi lovet af hinanden, at vi skal lave sådan en trade med den der Stone Island og Supreme t-shirt. Så, der er på vej hen. Efter det, så skal jeg lige mødes med Anna, min manager. Vi har været i gang med et andet madprogram sammen med Christel fra Vild med Dans. Det bliver lige hyggeligt lige at se og få finde ud af, hvad det er, de laver derovre. Jeg har lige en hurtig lille møde med Anna, så det skal vi bare lige igennem og snakke om. Men lige hurtigt, forbi reset. Hej igen. Du skal lige tage det på. Jeg skal lige se dig lave catwalk. Du skal have min samtykke for at pille. Nej, jeg skal have din samtykke for at publish. Ja, så det. Undskyld, jeg skal lige tage mit tøj af, så kan du tage dig sammen. Wow. Det var for smart til dig. Ja, desværre. Ingen trades. Ingen Sean Witherspoon trade. Nej. Hej. Hej. Ej, så er det godt, jeg skal ud og træne nu lidt. Hej, mand. Goddag. Wow. Vil du have et stik? Det er min motto. Jeg kunne godt tænke mig et lille stik. Lille stik. Fordi jeg skal ud og kværne vægt om lidt. Hvad skal du? Jeg skal ud og kværne vægt om lidt. Åh, oh, okay. Jamen du skal sgu da bare kaffelåning det her. Hvor er det kæft, man. Ja, det er... Kan du lige saltet salte kaffe? I love it. Jeg kan lige alt sæt. Godt. Jeg burde bare ikke spise så meget af det. Hvor lang tid har du? Jamen, jeg har en halv time i forhold til parkeringen. Så skal jeg bare ud og stille skiven igen. Ja, vil du være med til at lave... saltkringelbar? Ja, det kan jeg da godt. Så kan vi snakke i forhold til saltkringler. Hvor synes du saltkringler? Altså, hvornår har du sidst fået sådan en saltstang? Aldrig. Det er jo sådan noget, man fik i... Du er også 80'er barn. Jeg er 80'er barn, og det var det, jeg synes, det var... Jeg synes, det var kedelige snacks der gange. Tjek det der. Hvad er det? Salty caramel... Salted caramel cheesecake. Cheesecake. Mundorgasme. Mouthgasm, kan man kalde det? Food porn. Det er sådan en kage, der gør, at vand lige smager 10 gange så godt. Er det godt her? Ja, det er jo sindssygt. Altså, jeg har ikke smagt noget, som du har lavet, som jeg ikke synes godt om. Nej, det er altså godt. Og jeg får lov til at smage på en del efterhånden. Ja, du har faktisk ret. Altså... Jeg skal lidt ud at træne klokken 4, så... Skal du lidt ud at træne? Jeg skal. Du skal med, Thomas. Det er jo meget godt. Det er bare ren styrketræning. Men jeg har set dit program, det ser altså modbydeligt ud. Altså, jeg synes CrossFit stadig er værre. Jeg kan ikke det der cardio. Jeg dør. Jo, men det var til at tage stills. Vi savner bare at have noget, der kan tage stills. Men vi skal være færdige,
Yes. Ja. Okay, vi skal til at lave noget rimelig spontant. Jeg tror egentlig bare, jeg skal ned og sige hej. Men Christel er begyndt at lave et, hvad vil du kalde, madprogram? Kagebrang? Ja, sådan lær lige at bage med mig. Og jeg har punket Christel, jeg ved ikke, 6 år på, hun skulle starte sin YouTube-kanal. Hun startede jo med at blogge dengang også. Altså sådan stille og roligt. Ja. Ikke sådan helt vildt intens. Og så har jeg bare pushet på. Og nu sker det. Ikke at det er min skyld, men det er nu gør hun det sgu. Jeg tager lidt credit. Men nu gør vi det endelig. Og man kan sige, at jeg smagte dine ting i nærmest bryllupper. Fordi jeg også har deltaget i de samme bryllupper, du har lavet ting til. Og været DJ til. Og seneste hos vores fælles venner, Peter Anders bryllup. Ja. Hvor jeg også fik smagt den der sindssyg kage. Og du dokumenterede det også? Jeg dokumenterede det også. Jamen, jeg har dokumenteret Christels liv de sidste 6 år. Ja. Men I har så inviteret med. Jeg troede bare, vi skulle have en snak. Jeg troede bare, du skulle ind og smage en kage. Ja, jeg skulle smage en kage. Jeg har også smagt kage. Ja. Og nu skal vi lave et andet. Ja. Yes. Altså, jeg skal lige høre, hvad er dit forhold til saltstænger? Det er sådan lidt sådan en bedsteforældre-snack-ting. Lidt kedeligt, men man spiser, fordi det er det eneste, de har taget med. Ja, men tænker du ikke også lidt, men du er også 80'er-barn, ikke? 83'er. Så er jeg 80'er. Jeg er 85'er også. Yes. Så det er lidt en ting, som ligesom altid var på bordet, og man bandlyser det langt væk, og så nogle nytårsaftener kan du komme, og så står de i en kop. Ja. Og så er de blevet lidt bløde. Ja, de er gode. Dengang jeg drak alkohol, jeg skal have noget salt, så det er det, man lige spiser, fordi det er det, alle har købt. Men ved du hvad, i USA er det jo virkelig en ting, man bruger rigtig meget. Mm. Og der bruger man dem som pretzels. Og det er som om, den bliver lidt mere appetitlig, når den bliver formet sådan her. Når den former sådan her. Og jeg tror, at det her er, fordi vi har en eller anden ting med, om det er en saltstang, det er en 80'er ting, det er en dårlig nytårsfest. Ja. Så, men det er det, vi skal bruge i dag. Vi skal faktisk lave noget så vulgært som en sådan en pretzel, saltet karamel. Saltstangsbar med chokolade. Okay. Og, altså, det er så for meget. Det kan være, at Asmus lige tager over, og du... Ja. Så har jeg kendt mig i den dag. Og så er det... Bare det hele. Det hele skal være... Yes. Saltkringelbund. Helt vildt. Okay. Jeg synes, jeg er rimelig god til at lave mad, men kage og sådan noget, så jeg har lidt rigtig tuppe ved hovedet. Yes. Vi skal ikke på den. Altså, når du bruger sådan en firkant, så skal du sådan der. Fordi det der med det, der er... Der var yeah. 100 gram smør. Så... Jeg tror godt, min søn vil nok blive glad, hvis jeg sætter sådan her. Det smager af amerika. Det er ellers hendes område normalt. Er det ambrose det? Okay, jeg linker jer til, så er vi i hvert fald på forkant. Og så kan man gå ind og følge med, og så bliver man ligesom sådan opdateret. Ja. Og man kan jo altid spørge, hvis der er nogle ting, man ikke kan forstå. Eller... Selv. Ja. Yes. Det var lige så vildt batteri. Ja. Og jeg skærer på midten, fordi så kan man skære den imellem. Det er sådan en, man skal tage i. Det er sådan en samsuerhed. Yes. Nå, vi ses. Tak fordi jeg måtte komme forbi. Hej. Hej. Nå, den der pin derinde. Nå, der har den en. Død. Nej, hvor dumt, man. Det er suicider på os. Ja, det er fucking hot, Svend, jo. Er det ikke? Double pushers, du. Ej, jeg dør. Taber på det forkert. Nice.
Haha, han døde derude, ham der er skød på røvhul. Der er nogle andre, der kommer tre nu her. Han skal væk derfra. Nice. Tag ikke. Der er farm, der er farm. Sådan. Run your fucking pussy. Guldskar helt lortet. Igen. Nej, han er ikke bot. Man er menneskebot. Han er liv. Han er bot, han er one shot af the pickaxe. Åh, oh, 90's. Ej, hvad laver han? Han dør der. Wow, dude. Åh, oh, poor guy. Wow, bro. Han dræbte sig selv. Simpelthen. Han tog 12 fall damage og døde. Så det var sådan, vi vandt.